Det jeg ville sige, det var, at i en nationalpark i Jasper. Ved du det? Nej. Ja, heller ikke mig. Vi er faktisk heller ikke særlig tit i USA, eller i Canada. Vi er meget i USA. Men de dummer sig bare heller aldrig. Nej, men det er som om, de tænker bare lidt mere. Altså, igen. Røde pøller og måneder. Land. Mod. Nå, men jeg vil egentlig bare gerne lige have en... Det ved jeg sgu ikke. Kan jeg få en rugbrødsmad? Seriøst. Røde pølser og måneder, det er den danske version af en eller anden hellbillig et eller andet sted, ja, i USA. Kører i en sænket bil og ryger ind i bilen. Så har vi ved at være der. Og har sin kisket om på hovedet. Ja, ja. Jeg ved ikke, at der er en funktion, hvor du kan løse den. Nå, det var ikke one size. Men i den her nationalpark... Han er bare købt børnehat, hvor den kan sidde om på. Hiver den bare ned. Gå bare med hovedpine alle dage med den på. Ja. Det er okay. Jeg har ikke brug for mit hoved, jeg bare har brug for min munder. Og når han tager den af, så er det bare sådan rent rundt, hvor den er mindre hovedet. Men nå, Niels, i den her nationalpark, der har... Nå ja, jeg glemmer at sige, det er politinyt det her. Ja, politinyt. Vi er tilbage. I den her, der har både politi og myndigheder været ude og advare folk mod at lade elgerne slikke på deres biler. Ej, den så jeg også. Den er det rigtigt? Ja. Læste du den? Nej, jeg læste den heller ikke. Nå. Og de gør det faktisk med sådan en kæmpe vejskilt, hvor der bare står, altså... Don't let Moses lick your car. Genialt. Ja, ja. Kommunikation, en til en. Forstå det nu. Hvis du ikke fatter det, så er det. Men det er, det er sgu ikke så kringlet, altså. Ej, jeg synes, jeg er... Idiotsikret skilt. Månersikret. Ja, totalt månersikret. Men folk i de her parker her, de, eller i den her nationalpark, de parkerer ofte i vejsiden. Fordi, nå, at, så skal de ud i skoven. Ja, nej, men så holder de der og venter på elgene, sådan... No. Altså, man kan jo ikke rigtig køre ud efter. Man skal køre ind i skoven med sin blæsdag, med sin store Jeep. Og man skal jo heller ikke gå ud og udfordre en el, fordi de er altså, de er voldsomme. De er okay store. Men det, der så lige er med det, er, at nu så parkerer folk. Og ja, så kommer elgen ud, og så, nu er den begyndt, jeg kan se en bil, så skal jeg lige have den slik på den. Og grunden til, at de gør det, det er fordi, at der er saltvand. Mm. Eller der er salt på vejen, og så sprøjter ja, det op. Ja, lige præcis. Og normalt der får de det igennem, når de er ved søer og drikker og spiser, og hvad fanden de ikke gør. Mm. Og der har de bare fundet ud af, at det er meget nemmere bare at slække på nogle biler. Det er jo det. Det er bare lidt en dårlig kombi. Ja, fordi så bliver de vant til biler. Lige præcis. Problemet er, at de bliver vant til biler, så de er sådan, de afskyer dem ikke, så når de kommer, så er de bange for, at jamen, så lige pludselig så pløjer man bare lige en el ned. Eller omvendt. Jeg skulle lige til at sige, det er jo nemlig lige præcis det, der sker, når du pløjer en el. Det er, at den pløjer dig. Altså, I pløjer hinanden. Jamen, har du, hvad hedder det, vores min køreskolelærer, kæmpe fjols, men han... Respekt. Han var også sådan en, der kørte rundt op i Sverige. Jeg kørte sådan noget rally ude i skovene. Mm. Han sagde sådan, at der var sket to uheld eller sådan noget over et par år, ikke også? Mm. Hvor der nogen, så havde de ramt en el. Og så var de to, der sad inde i rallybilen, blev kvæst i stykker. Og så er den der bare, elden bare rejst. Nå, fuck det, shit. Det lyder som røver. Men nej, den er god nok. Altså, har du ikke set det der med, at de kan sagtens tage et bilhit? Det lyder voldsomt. Den er god nok. Kommer sådan en rallybil med 160. Bang! Ah. Jamen, ude i skoven, der kørte de der 160, gør de ikke? Ej, det gør de nok ikke. Men de, men de kan altså godt tage et hit. Nå, det er voldsomt. Altså, men det ligner en lille... ikke lille. Nej. Stor tank men af dyr. Men med... Små ankler. Ja, præcis. Små babyankler. Med masse ankler. Ja, med mine små vattede ankler. En genetisk fejl. Tak, far. Hvor er du sød. Nå, men de her elge her, problemet er jo så, at for det første, så kan de blive kørt ned. Noget andet er, at folk kan lave sådan en... der kan jo ske, at der kommer amerikanere til Canada, som så er sådan rigtig... Jeg står lige ud her. Mm. Jeg skal lige se en el tæt på. Det kan jo være, der er tysker eller kinesere. Ja. Nu har vi... Ja, det er det, man skal jo helst ikke fronte en el, jo. Nej. Uden du sidder i en bil. Nej, jeg tænker bare, det er træls. Ja. Og igen, jeg har været forberedt. Men inden jeg siger det, så vil jeg lige... Kan du huske dengang, hvor der var mand, der gik ud af bilen i givskud? Ja, jeg kan. Jeg føler, det er meget det scenarie, hvis man går op sådan... Ej, jeg skal lige ud og prikke en el på skulderen. Var det ikke et næsehorn, han prikkede til ham i givskud? Nej, det var en bøffel. En bøffel, ja. Oh. Så fik han sot den ind på lampen. Stryger ind i bilen, og så bare kører hjem. I så meget, hvad hedder sådan adrenalin. Noget... Jeg tænker, i så meget adrenalin og skam, at han ikke engang melder, at det er ham, der er blevet tyret ned af en bøffel. Så hader man det altså. Hvis det er det USA, man, sådan der var lige smidt en 2,9 mil, ja, ja. Det sagsøgning. Ja, han har sagsøgt bøflen. Sådan der.
Få en forsvar eller tab. Men, hvad hedder det? Åh, oh, jeg blev lige... Nå ja, jeg har taget elle med her. Elle? Et elle. Elle info. Hvor stor tror du en elle er? I højden? Ja, og bredde, og hvor meget vejer den? Den er 3 meter lang og 2,1 høj. Ja, og hvad vejer svinet? Lige godt et ton. Godt, jeg synes, jeg så det her. Den vejer 500-700 kilo. Ja. Længde omkring 3 meter. Åh, okay. Højde på 2 meter over skulderen. Hey, let's go, baby. Elge, man. Du kender dem. I know my Moses. Der var noget... Ej, de er i Rusland. Jamen, vi kan da lige sige, hvor de er henne. Jeg så bare på kortet dernede. Ja, oh, Sverige, Norge, Finland, de baltiske lande, Rusland. Russian. Russia. Så kan man... finde, ja, selvfølgelig i Canada, hurra. Og i USA i Rocky Mountains. Noget, jeg lige tænkte på, jeg så nemlig elge i Danmark. Så er jeg sådan, har der været en elge i Danmark? Øj, var det ikke der, hvor den svømmede over? Præcis. Det var så vanvittigt. At der er en elg, der har i 1999, der har svømmet over Øresund fra Svartige. Hvad fanden sker der? Og så levede den fredeligt op i Nordsjælland et halvt års tid, indtil den blev dræbt i et sammenstød med tog. Oh. Oj, jeg skulle bare ikke bede om at køre ind i en el med et tog. For satan, mand. Og toget, det vælter bare, elen rejser sig op. Oh. What a hit. Ja, jeg sagde, den kunne tage nogle hits. Do you even lift? Men et tog, den går nok ikke. Det var et godstog med 90 vogne. Så står den bare. Totalt supermanagtig, bare stopper toget. El-man. Så der har åbenbart været el i Danmark. Det synes jeg er lidt vanvittigt. Det er sat med et stort dyr, mand. Og det er bare vanvittigt, de kan bare svømme. Lad os nu antage, vi... De kan jo også dykke 5 meter ned, nå, siger man. Siger man. Jeg den synes, er lidt i tvivl om. Men de kan dykke helt vildt langt ned i hvert fald. Der er ingen elgefacts lige, som jeg kan se det her. Nej. Men prøv at forestille dig. Lad os nu sige, at vi havde holdt vores tur ud. Vi har snakket om, at vi skulle ud og sove telt og alt sådan noget. Også du? Ja, dengang med... Med drengene? Nej, med gudenåen og alt det der. Nå! Og prøv at forestille dig, hvis vi var på telttur, og så man ligesom skal op og natpis, og så er der bare kommer sådan 3 meter lang og 2 meter højt dyr på 700 kilo vågne. Står bare sådan skygge og kigger på dig. Goddag! Står den bare. En langbenet bus, der er klar til at rende over, mand. Ja, ja, ja. Så jeg tænker lidt, vi har egentlig sådan lidt en lidt vattet natur i Danmark, det vil jeg ikke sige, men vi har ikke særlig mange store dyr. Nej. Ej, vi fik jo lige, vi fik ulvene tilbage. Wolf is back, man. The wolf is back. Ja. Men vi har ikke sådan... I bring the wolf back. Nej. Men vi har ikke noget sådan rigtig liret, synes jeg ikke. Har vi det? Jeg synes sgu, det er liret dyr. Storken. Ja, den er liret. Den er bare liret. Den får i hvert fald meget opmærksomhed. Ja, det gør den godt nok. I hvert fald i Sønderjylland. Men hvor med alting er, i Jasper National Park, der kan man fandme få en bøde op til $25,000, hvis man forstyrrer dyrelivet i parken. Damn. Hvilket jeg synes er super. Men der så man fatter, altså... turister og sådan noget. Bliv din fucking bil. Lad være at fodre dyret. Lad være at ødelægge naturen. Nyd det, eller bliv væk. Bum.